Så er vi klar med tre tøser her. Hvordan har dagen været, piger? Indtil videre er det gået godt. Ja, det har været sjovt. Og hvad er jeres yndlingsøvelse indtil videre? Jeg tror, det er, hvor man skal løbe rundt om kegler på tid. Ja, det er altså min. Det er jeres alle tre yndlingsøvelse. Ja, det er sådan der, hvor man skal skyde på mål. Og hvad med indtil videre? Hvad har I fået af point? Kan I vise den? Derovre så fik jeg to. Jeg er til det. Det er flot, piger. Jeg fik jeg? Fire. Jeg fik en. Sådan. Så må I videre på tur. Yes. Ja.